De næste talere vi har, det er Carsten Larsen og Gitte Christensen fra Næstehjælperne. Giv dem en stor hånd. Kan I høre mig? Okay, kan I høre mig nu? Ja! Hvem af os drømmer ikke om, at fagforeningerne kalder til generalstrække? Hvem har ikke hede fantasier om 50.000 vrede demonstranter på Christiansborg Slotsplads? Jeg har i hvert fald. Men jeg er bange for, at vi må væbne os med tålmodighed, venner. Meget tålmodighed. Og vi må indse, at vi selv må til at handle. For vi er op mod uhyggeligt stærke kræfter, som igennem de sidste 40 år har smadret vores velfærdsstat og vores solidaritet til atomer. De har gjort, hvad de kunne for at stigmatisere og udskamme grupper i befolkningen, for at sætte os op mod hinanden og for at stille os ud mod hinanden. Arbejdere mod arbejdsløse, danskere mod flygtninge, dem der betaler og dem der nasser. Men det aller værste er, at de har pacificeret os til at tro, at vi er ubetydelige, at du og jeg og dig derhenne ikke kan gøre en forskel, at det er lige meget. Det er helt alligevel så komplekst og uoverskueligt, så det må nogle andre end os selv tage os af. Solidariteten mellem os er næsten forsvundet, men kun næsten. For når vi ser en konkret afgrænset mulighed for at handle og gøre en forskel, så er vi faktisk klar til at handle. Lad mig bare minde om den spontant opståede massemobilisering, da flygtningen stod ved Rødby. Folk strømmede til for at hjælpe dem. Eller lad mig minde om Venligboerne, som er en massiv, stærk urkraft af en folkelig massebevægelse. Jeg har været i Grækenland på de græske øer som frivillig. Og da vi var dernede, der kiggede vi langt, langt efter de store nødhjælpsorganisationer. De var der simpelthen ikke i starten. De sad derhjemme, og de vurderede, og de analyserede, og de lagde store planer for at gøre noget. Mens de sad derhjemme, så rykkede tusindvis af europæer til de græske øer for at gøre noget spontant organiseret. Så vi kan ikke vente på, at fagforeningerne eller nogen andre kommer og gør arbejdet for os. Vi kan heller ikke vente på politikerne eller på Bjarne nede, når man lige nede af vejen. Nej, det begynder med dig og mig, og med Gitte her ved min side. Og i stedet for at være skuffet og sure over, at der ikke står 50.000 brede demonstranter på Christiansborg Slotsplads, så skal vi være taknemmelige og glade for hver eneste ny protestant og aktivist, vi får på vores side. Vi skal takke og rose dem og være glade for det. Det her, venner, er en guerillakrig. Et menneske ad gangen. En aktivist ad gangen. Næstehjælperne blev dannet den 4. juli sidste år som en direkte konsekvens og modreaktion mod kontanthjælpsloftet og 225-timersreglen. Vi er en bevægelse, som kombinerer hjælp og protest mod reformerne. Og hvem betaler prisen for reformerne mod beskæftigelses, mod de arbejdsløse? Det gør de syge medborgere, som har været så uheldige at blive ramt af en arbejdsulykke eller en kronisk sygdom, eller som er faldet på fortovet. De bliver pisket rundt i et grotesk, absurd system af beskæftigelsescirkus. De bliver udskammet, de bliver tæsket gennem arbejdsprøvninger, evindelige afklaringsforløb og generelt offentlig ydmygelse. De reformramte egentlig forsørger og betaler prisen. I ved dem, der kæmper for at holde hovedet oven vande, for hver eneste dag at finde ud af, om de skal betale til deres mad, eller deres medicin, eller til deres tøj.
og sidst men ikke mindst, der er mange andre, de reformramtes børn. De betaler prisen i dag, og de kommer til at betale en pris langt ind i deres voksenliv. Næstehjælperne er bygget på en drøm om at genskabe solidariteten, empatien og fællesskaberne. Vi vil gerne mobilisere til et bredt forankret social modstandsbevægelse mod reformerne. På tværs af grupper, sociale klasser og politiske overbevisninger. Og jo, der findes faktisk enkelte liberale, som også synes, at de her reformer er for meget og er noget lort. Næstehjælpernes måde at gøre det på er faktisk ret simpel. Jeg kan opsummere det med tre sætninger. At yde hjælp til reformramte, at skabe et ligeværdigt fællesskab på tværs af grupper, og bruge det fællesskab til at mobilisere til aktiv protest. Vi har måske en lidt alternativ tilgang til det med forandringer. Vi er ikke så meget revotyperne. Vi tror på de små skridt og de mange handlinger, der breder sig som ringe i vandet. Ved at hjælpe hinanden og ved at skabe omsorgsfulde relationer mellem hinanden, så støber vi langsomt, men sikkert et fundament og et fællesskab med et boblende trang til at yde modstand mod social uretfærdighed. De nære fællesskaber er afgørende i modstandskampen. Det er her, vi møder hinanden og kommer til at holde af hinanden. Det er her, vi taler med hinanden, i stedet for at tale om hinanden og til hinanden. Det er her, vi løfter hinanden og giver hinanden tro på, at vi kan gøre en forskel sammen. Vi lægger mursten for mursten på håbets og drømmenes byggeplads. Og det er ikke, vi har set det ske næstehjælperne igen og igen. Vi har set en reformramt, kule medborger, der føler sig udskammet og isoleret. I dag er jeg fyldt op med en følelse om at være god nok præcis, som hun er. Vi har set, at dagen efter begynder hun at turde tro på, at hun godt må have en mening. At hun godt må sige noget, at hun er okay. At hun godt må være en del af et fællesskab. Fordi hun ved, hvis hun giver udtryk for sin mening, så har fællesskabet hende tryg. Og om et par måneder, venner, med lidt held og masser af omsorg og støtte, så har vi en fuldblods aktivist, der er parat til at gå ud og lave aktivisme i nattens mulm og mørke. Sådan. Vores form for aktivisme i næstehjælperne og andre grupper er måske ikke så meget det der med at hoppe op og springe ud på en demo med det samme. Vi prøver at skabe forskellige muligheder for at være med, selvom man er syg, eller man er isoleret, eller man bare ikke synes, at det er særligt fedt at svinge med et banner på Christiansborg Slotsplads. Der skal være plads til alle, der ønsker at yde modstand. Og vi er ikke alene i kampen. Der er masser af gode kræfter derude, som gerne vil gøre en forskel, og som vi arbejder sammen med. Lad mig bare nævne Jobcenterets Ofre, Velfærdsalliancen, som har en stor demo den 10. år i landet, og Bekæmp Fattigdom Nu. Vi har forskellige måder at gøre det på, men vi gør det sammen. Vi påstår ikke, at vi har fundet den rigtige nøgle til at mobilisere, fordi vi går meget op i det med fællesskaber og omsorg. Men vi tror på, at vi alle sammen har en nøgle til at gøre en forskel. Jeg har en nøgle, Kim hernede har en nøgle, Mille har en nøgle, og du har en nøgle. Og hvis vi alle sammen drejer de her nøgler samtidig, så siger vi på et eller andet tidspunkt knik, og så gør vi den store forskel. Yes. Men vi behøver ikke at vente på, at fagforeningerne kommer ind i kampen. Vi behøver ikke at vente på ham der Godot, og vi behøver heller ikke at vente på naboen. Vi kan bare gøre noget, for du må gerne være med, og det må I også. Nu vil jeg meget gerne have lov til at give ordet videre til Gitte, som er i næstehjælperne. Tag godt imod hende. Det er Gittes første tale, og hun er en fucking sej reformramt aktivist. Yes. Jeg står her foran jer som reformramt medlem af Næstehjælperne. En gruppe, der blev stiftet i juli 2016 af Carsten Larsen og Linda Villadsen. To af de mest fantastiske mennesker. I takt med, at gruppen voksede så stor, voksede behovet for at møde hinanden i virkeligheden også.
Og det gør vi så hver torsdag inde på Onkel Dannys plads fra 13.30 til 17.30. Næstehjælperne har i dag 17.222 medlemmer. Hey! Fordelt ud over hele landet. Mennesker, der enten er reformramte, eller mennesker, der blot har lyst til at give en hånd til os, der er ramt. Fælles for os alle er dog, at vi hjælper hinanden så godt vi kan, og i det omfang vi kan. Mit navn er Gitte. Jeg er 48 år, og det er måske ikke så skide vigtigt for jer at vide, men det har stor betydning for mig. Jeg er nemlig vokset op i en familie med en skizofren mor, en stefar, der ikke kunne holde nallerne for sig selv, en stefar, der var dybt afhængig af ketogen og alkohol, og min bror døde som 41-årig af multiorgansvigt efter mange års stofmisbrug. Alt dette har ført til, at jeg i dag er ramt af depression, angst og PTSD. Min krop er ramt af slidgigt efter mange år inden for kantine- og restaurationsbranchen. Og kommunen er endelig gået med til at bevilge mig et 3-årigt ressourceforløb. Men min mand, der også var på kontanthjælp indtil den 31. oktober 2016, fik frataget sin kontanthjælp, fordi han ikke kunne skaffe de på det tidspunkt forlangte 113 timer, som det krævedes fra regeringens side. Han er uddannet ungdomspædagog, men kan ikke få så meget som 10 timer om ugen. Hvorfor? Fordi Københavns Kommune har valgt at skære ca. 100 institutioner væk på ungeområdet. Den samme kommune, der i sin tid valgte, at min mand skulle have en revalidering, så han kunne få uddannelsen, da han har knust sit ene kravben, og ifølge både egen læge, specialister og kommunens egen lægekonsulent, ikke kan arbejde inden for et fag, hvor han skal løfte mere end 1 kilo i hver arm på grund af smerter. Det betyder derfor, at vi to voksne mennesker skal leve for min ressourceydelse, der er udbetalt, og kun fordi jeg kan få min mands fradrag, lyder på 1.108 kroner om måneden. Når udgifterne er betalt, så har vi ca. 100 kroner tilbage at leve for hver måned. Havde det ikke været for næstehjælperne, så var vi døde af sult i dag. Og vi er bestemt ikke de eneste, der er ramt. Ude i det virkelige samfund findes der børnefamilier, syge mennesker og ledige, der gennemgår det samme helvede som os. Der er børnefamilier, hvor enten forældrene eller hele familien må gå sulten i seng. Hvor man ikke har råd til et par nye sko eller en ny vinterfrakke. Hvor der ikke er mulighed for at komme en tur i biografen eller på McDonald's. Der er mennesker, der ikke har råd til deres livsnødvendige medicin. Ja, der er mennesker, der må gå fra deres hus og hjem, fordi de ikke længere har råd til at blive boende. Er det virkelig sådan et samfund, vi vil have? Et samfund, hvor de rige får fyldt deres lommer og bankkonti endnu mere. Hvor skattelettelser bliver sat før mennesker. Jeg siger nej. Hvad siger I? Nej! Tusind tak for i dag, og rigtig god første maj. Wow. Hold op. Den her, tusind den er... til næste hjælperne. Jeg går lige i min kæmpe hånd. Og... jeg skal lige om og fange den op bag ved scenen. Hold kæft, den her, den trækker vand. Det er... du har Carsten og Gitte fra næstehjælperne. De har... de har fandme givet en gas på scenen. Ja, og det her, det er... jeg prøver lige at se, om jeg kan fange... Gitte og Carsten, vi er nødt til at kramme. Det her, det trækker vand. Hvor var det godt, hvor var det godt, hvor var det godt. Du var så stærk. For helvede, var du... hvordan har du det nu, hvor du kom ned af scenen? Totalt adrenalinkick. Ja, ja. Men du skal bare lige vide, at det her, det er thumbs up. Det er så fucking godt, det du lige fik gjort der. Det er så fucking godt, det Carsten lige fik gjort der. I er bare så seje sammen. Jeg er meget, meget stolt af at kende sådan nogle to jer som jer. Det er helt vildt, det her. Det er helt vildt. Din, tår, eller din tale, den trak tårer hos mig, det gør den stadigvæk. Ja, du ramte mig lige i... ja. Sådan er det.
Ja, jeg er glad for, at kameraet vender den vej lige nu. Ja, ja. Nå, prøv at se, om jeg kan få Carsten med på et par ord også. Carsten Larsen, tusind tak for en fed tale. Den trækker altså vand, den her, det gør den altså. Hvordan har du det nu, hvor du kom ned fra talerstolen? Så først og fremmest så er jeg simpelthen så rørt og så stolt af Gitte. Ja, den er hård, den her. Ja. Så stolt. Ja. Det I har gjort sammen, det er så fedt. Jeg havde aldrig nogensinde troet, jeg skulle se Gitte i den rolle der. Det havde jeg ikke. Hun er så stærk. Det er helt vanvittigt. Hun er simpelthen et levende bevis for det, vi prøver. At det her med, at man tager et skridt ad gang, og så på et tidspunkt, så står man pludselig op på den der scene og gør noget, man aldrig havde troet, man ja. Jeg er så stolt af hende. Det er jeg rører til tårer, det må jeg sige. Simpelthen, og derfor bliver jeg også nødt. Jeg skal over hente nogle Kleenex et eller andet sted. Fordi den her, den trækker altså vand. Ja. Men tusind tak til Carsten og Gitte inden for den røde plads i Fældebakken København. Vi er stolte af jer. Tak for nu.